Så er vi klar. Yes. Så vi er jo midt i det med, at efter Martinus' foregang, så er rådets vilje min vilje. Det er en latinsk, en dogmeforståelse af, hvordan det skal forstås. Det er for overdraget ansvaret for ophavsretten for udgivelsen. Så bestyrelsen rådet har fået det ansvar, eller den mission at have ophavsretten til analyser, der ikke findes højere. Vi skal ind og se på to symboler. Først det her symbol, der hedder korsets tegn. Det er en ganske kort, så handler det om at læse med intelligens, ligesom i udlægningen. Intelligens, grundenergien, nemlig naturvidenskaben på tværs af kosmos, altså det fysiske materien. Og helt fra starten af her, der talte vi jo om, at det guddommelige skabeprincip symbol på tværs af, altså korsets retning her på tværs, det er indviklet i materien. Det er der, hvor vi bliver indviklet i den fysiske sider af spiralkredsløbet. Og det er også den måde, naturvidenskaben læser verdensaltet på, nemlig fysisk med intelligens. Og derimod det at læse på langs lodret af kosmos, så går vi i gang med åndsvidenskaben. Så går vi i gang med den lyse udstråling af det guddommelige skabeprincip, nemlig at udvikle os til at blive et ved guddommens egen bevidsthed. Altså en åndelig bevidsthedsudvikling. Og så er det først det, at vi dybest set helt enkelt får for livsmysteriets løsning. Ikke igen at læse på tværs af materien. Så naturvidenskaben kan overhovedet ikke berette i åndsvidenskaben. Naturvidenskaben kan slet ikke forklare det tredje testamente. Det er så der, ja. Ja, det. Og vi skal også se på symboler over livets bog. Det lavede Martinus i forbindelse med livets bog, som ikke blev udgivet, for at forklare, hvad det var, han havde gang i. Ikke kun et bindværk, men et helt stort hovedværk. Og et citat herfra er, at denne den levende væsens identitet med guddommen er det centrale eller kernepunktet i livets bog. Så vi har jo den intelligente styrede måde at gå ind på verden på, nemlig at udradere, skal vi sige, guddommen, talsmanden, den hellige ånd, og at Kristusimpulsen fortsætter i verden. Men det helt centrale og kernepunkt i livets bog, det er altså guddommen. Og hvis vi så går ind og ser på symbolet, og læser symbolet her fra venstre mod højre, så er det det levende væsen 1, der begynder at bladre i livets bog, altså det tredje testamente. Det, hvor vi også især udvikler os, det er jo livets direkte tale, men det er jo et andet issue lige nu. Nu taler vi om verden. Så det levende væsen 1. Og så er det her manifesteret med i 5 afdelinger, 5 bøger, det bliver så 7 bøger jo. Og så ender vi med en forståelse af det levende væsen 2 her. Her har vi det lille trekant, det levende væsen 1, tut. Og det er simpelthen at få det levende væsen, også jordmennesker, til at få en oplevelse af guddommen. Det er faktisk også et kernepunkt i livets bog, det er guddommen. Og jeg synes, det er vigtigt at slå fast, at det første Martinus siger lige der, før han får kosmisk bevidsthed til Lars Nibelvang, der hedder, det er lige meget Lars Larsen, men der siger han, har det noget med bøn at gøre? For Martinus vil intet have noget at gøre med noget omkring en bog, hvis det ikke havde noget med bøn at gøre. Og det sidste Martinus siger i sit offentlige foredrag, det er, at mine analyser blev skrevet i bøn til Gud. Så bøn til Gud, det er før og efter kosmisk bevidsthed i det væsen, der dybest set hele tiden var kosmisk, eller han havde jo sin naturlige tilstand var kosmisk bevidsthed, men han fik den først om 30 år. Det er bøn til Gud. Det er Gud. Det er guddommen. Det dybest set handler om. Selvfølgelig også med
en Kristus missions fortsættelse og fuldkommengørelse hen til den rigtige menneskerige. Men kosmisk bevidsthed er jo også at være et med faren. Det siger Kristus jo også, jeg og faderen er en. Og det samme siger Martinus om sig selv. Det, der så også bliver sagt omkring symbol over livets bog, det er, at X1, det står her i midterpunktet. Altså guddoms jeget, det faste punkt. Og så har vi X2 og X3. De ligger her i tre områder i livets bog, som det tre i princip. En definition er jo både af det livet væsen 1 og 2. Så er det jo lidt sjovt, at hvis vi lige laver en lille tankespind, jeg vil ikke sige tankebred, men lige laver en lille tankespind, det har jeg så flyttet symbolet op, og så det står lodret. Så kan vi jo sige, at det at læse lodret, altså fra det levende væsen 1 hen imod guddommen, det er jo åndsvidenskab. Det er jo at blive et med guddoms jeget i sig selv og over for sin næste i kosmos. Det er jo lodret på langs. Og så det kun at forholde sig til x. Og analyserne i sig selv, udelukkende som et verdensbillede, det er at læse på tværs. Det med intelligenskronologien og at læse det tredje testamente udelukkende som en materievidenskab, som et verdensbillede. Og der kan vi godt lige have en mente. Åndsvidenskab og begrebet kosmologi, Hvordan er det, vi egentlig modtager og opfatter verden? Så med den intelligenskronenergi, så er man jo faktisk ret betaget. Ej, nu skal jeg prøve at være med at sige sarkastisk. Men hvad betyder apostolsk succession? Hvad betyder apostolsk succession? For det har jeg kaldt den sætning med, at efter Martinus bortgang, så er rådets vilje min vilje. Det sætter jeg op imod overdraget deres fuldmagt af Jesus selv. Det vil sige, at apostlerne har fået overdraget deres fuldmagt af Jesus selv. Og det er jo meget, meget, jeg vil sige, en til en, den opfattelse her, at rådet har fået overdraget deres fuldmagt af Martinus. Så det vil sige, når de har fået overdraget ophavsretten over værket, jamen så har de fuldmagt til værket. Det er den selvforståelse, jeg synes, der ligger rigtig meget til grund. Også udover, at det ikke er en forståelse af, hvad værket er, men også at have magt over værket. Så det her først, det bliver skrevet fra NI, at det er myte og rygter, at man der ikke skal udgives mere, og det er ikke myte og rygter, det er dokumenteret. Og så selv i dag, så bliver det præsenteret som en sandhed, som ikke stemmer overens med de oprindelige kilder. Og hvilke kilder vi har været igennem, det var det ene L, og erfaringen, det er latin, det er jo simpelthen en trosdogme. Hvad bygger erfaringen på? Martinus Instituttet, jeg kalder det for dogmealarm. Vi kan godt lige give en lille, skal vi lige, sådan der, for nu begynder vi altså at putte lidt alarm på, fordi at få stor succession til noget indtrædelse i stedet for noget andet end efterfølgelse, så bestyrelsen rådet efterfølger Martinus som personer. Det er ikke funktionen, det er personen. Bum. Trosreligionen, det er erfaringen på NI. Op imod en meget materialistisk intelligensindstilling til verden, så er det samtidig en selvopfattelse af fra en trosreligion. Apostolsk succession, det er en ubrudte række af indviede biskopper i den kristne kirke, som kan regnes tilbage til apostlen. Så Martinus overdrog efterfølgelsen til de første rådsmedlemmer, som så med håndspålæggelse giver den videre til de næste. Og der er jo en, der stadigvæk sidder der og er håndspålagt. Små pæver. Erfaringen på NI bygger på trosreligion og dogmet, som er en klage efter min bortgang af rådets vilje min vilje. Og det betyder, at rådet har råderet over det tredje testamente.
Det er godt, det er med jod, fordi det er så rigtigt. Det er ikke det rigtige. Det er meget godt vandmærke. Det er det ene vandmærke. Altså, kommer vi ganske kort ind på gavebrevet. Overdragelsen af ophavsretten til værket, til rådet og MI, er udformet i dokumentet gavebrevet blandt andet. Ifølge dogmet giver gavebrevet råderet eller magt over værket, det tredje testamente, samt at kunne færdiggøre ikke afsluttet arbejde. Og det betyder ikke nej, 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 ikke magt over og ikke til udgivelse i form og indhold andet end det litterære arbejde. Det færdige værk, ifølge gavebrevet. Det bliver lidt nørdet, for man skal kende gavebrevets formuleringer. Men det, som rådet og instituttet meget fokuserer på, det er det sted. Ja. Virkelig! Og jeg går ikke så meget på det her nu, men jeg håber, jeg gør det på et andet tidspunkt, eller andre gør det også. Der står som det allerførste, det er, at for fremtiden, det litterære arbejde, det er jo noget, der er færdiggjort. Så det er det færdiggjorte arbejde, der er for fremtiden. Og så er det en fejlvæsen. Fuldstændig. Så han sagde, Martinus, han sagde selv, efter min borgdrag og rådets vilje, min vilje. Han sagde det selv. Jo, han sagde det selv. Og så er det jo fuldmagt af Jesus selv. Det er ifølge Matthæus her. Så vi skal simpelthen lige ind og se på den der bibelske, nytestamentlige forståelse af at få overdraget fuldmagten af stifteren, kan vi kalde det for. Og så går jeg derefter igen ind og ser på en anden læsning. Først den traditionelle læsning, som er af fuldmagten. Det er som kirken, altså 2.000 års trosreligion, har videreført. Og det er faktisk det, der bliver videreført nu efter 40 år. Men i Matthæus evangeliet, og så spurgte Jesus dem, men I, hvem siger I, at jeg er? Og Simon Peter svarede, du er Kristus, den levende Guds søn. Og Jesus sagde til ham, salig er du, Simon, Jonas søn, for det har kød og blod ikke åbenbaret dig, men min far i himlene. Og jeg siger dig, at du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min kirke, og dødsrigets porte skal ikke få magt over den. Jeg vil give dig nøglerne til himmeriget, og hvad du binder for jorden skal være bundet i himlen, og hvad du løser for jorden skal være løst i himlen. Og der har vi virkelig forstået lavintellektuelt, jordmenneskeligt som dogme og trosreligion, magt i en ledelse over en fysisk forening eller virksomhed, her kirke. Så får man overdraget en magt. Det hedder faktisk også nøglemagten, kirkemæssigt. Jo, et lille bitte sidespor, men det er jo, at i 80'erne, vil, som jeg har forstået det, vil Misha ikke overgive præcis nøglen til Mellestuen, præcis nøglen til Martinus stue og kontor. Og rådet er jo på vej til at smide, altså de starter en retssag, er på vej til at få ham fikset, fordi han ikke vil videregive nogen ting på den anden nøglen. Så jeg ser det helt symbolisk på det med nøglemagten. Der er en kort. Ville inddraget alle tages nøgler til alle huse i Klint og Halvdenvej. Han inddraget alle nøglerne. Nå, der har en helt symbolisk det med nøgle. Nøglemagten, det giver det er den der magtkoncentration i en materialistisk forstået overdragelse af, hvad vi har at gøre med. Men det vidste jeg ikke engang. Kom nu. Nå. Bummelum. Vi skal lige høre det her. Okay. Jeg vil bare lige sige, nu vi taler om det med nøgler. Nøglemagten, jeg kender ikke ordet. Men det er noget med at have nøglen til ja. Det hellige. Da Tage Buch, der er gået og renset lokummer siden 1933-36 oppe i Klint, og har talt med alle, da Martinus døde, Martinus Tage havde nøgler til alle rum i Klint, og Ville kom og bad om alle nøglerne fra Tage, så Tage havde ikke flere nøgler, men kom i flere rum. Dem havde Ville. Det er bare, at vi måtte at tage noget magten til sig. Og have den selvforståelse af at få overdraget min vilje og herres vilje. Ja, og Tage var en stor tjener. Nej, han var jo... Så, ja, nå. Men nøglen må det ikke have. Nej. Så forsøg på høj intellektuel forståelse. Peter hedder Simon,
Han er søn af Jonas, så Peter hedder Simon Jonas' søn. Det vil sige kød og blod i jordmennesket overfor Peter. Det guddommelige, sjælelige genkendelse svarede. Altså den sjælelige genkendelse er ens eget højeste selv. Du er Kristus, den levende Guds søn. Og Jesus sagde til ham, salig er du, Simon Jonas' søn, dig som jordmenneske, for det her kød og blod, jordmenneskelig bevidsthed, ikke åbenbaret dig, men min far i himlen. Faren med guddommelige primær bevidsthed, Helligånds Kristus bevidsthed i jordmennesket. Og jeg siger dig, at du er ikke Simon Jonas' søn, men er Peter, sjælelig genkendelse af det guddommelige. Og Peter betyder klippe. Klippe ståsted i opdraget. Ståsted i det faste punkt i Guddoms hjerte. Og på den klippe vil jeg bygge min kirke. Ikke? Det er Guddoms hjerte i min forståelse. Det er ikke en personlig videreførelse af noget personligt. Så kirke her åndelig eller guddommelig forening i væsenet selv og i forening sammenslutning med næsten. Der har vi også en samarbejdsstruktur. Og dødsrigets porte skal ikke få magt over den kirke. Dødsrigets porte, lavintellektuelt, det er, at det lavintellektuelle skal ikke få magt over vores forening, vores sammenslutning. Og heller ikke over Kristusbevidstheden. Så det skal være fortsættelsen. Den genkendelse af ens eget højeste selv. I sig selv og i ens næste. Hvad er sandhed? Men det mest guddommelige ved denne oplevelse er, at det fremmede funklende Kristusvæsen ikke er noget fremmed væsen, men derimod ens eget absolut højeste åndelige selv. Og Jesus sagde til ham, salig er du, Simon Jonas' søn, for det har kød og blod ikke åbenbaret dig med min far i himlen. Martinus, når væsenerne således knytter sig til mit åndsarbejde, er det udelukkende kun i kraft af dette, at I her har fundet en sjælelig genkendelse af deres eget højeste selv i mine manifestationer eller analyser. Og Jesus sagde til ham, det har kød og blod ikke åbenbart dig, men min far i himlen. Og det er vigtigt, at det er det tredje testamentets manifestationer eller analyser, man først finder sit højeste selv i A-viden, fysisk manifestation. Så Martinus, nej, vi skal heller ikke bøje os. Vi har fået den mission, og det er der ingen andre, og vi har ingen konkurrenter. Der er ingen, der har analyser, der er højere, det har de ikke. Så mig med blot, bestyrelsen rådet har fået den mission at have analyser, der ikke findes højere, og hvad går rådets mission ud på? At ændre i det efterladte materiale, at udgive uafsluttede arbejder, eller er de analyser, som ingen konkurrenter har, er de færdige for fremtiden som et litterært arbejde til udgivelse efter Martinus' vilje, og som rådet dermed bliver indsat til, til at få det fulde ansvar for, udelukkende som vogtere eller kustoder. Man er kustode som rådsmedlem, og det er så i en samarbejdsstruktur. Nu må jeg lige nævne det, Michel, han har faktisk skrevet et sted, at hvis man nu for eksempel er kustode, at det er så hvilket ord er kustode, men når man står og holder vagt over for Mona Lisa, så begynder du ikke at synes, der skal det rouge, eller smilet skal være lidt bredere. Og det er jo lige præcis det, at ophavsretten handler om. Ikke? Vi skal jo ikke begynde at synes, at der skal lige moderniseres lidt her. Ja. Det kunne stå ud, og så selvfølgelig en samarbejdsstruktur. Missionen for rådet og MI er uløseligt forbundet med analyserne eller det tredje testamente, som igen uløseligt er forbundet i en sammenhæng af 1. Martinus kosmiske bevidsthed, værket i sig selv, 2. kosmiske verdensimpulser og dermed Kristusbevidsthedens fortsættelse eller Kristus missionens udkomstgørelse. Det er den opgave, der er sådan rent lavpraktisk tilbage på fuldfører og videreføre.
Det evige verdensbillede er kosmiske analyser eller åndsvidenskab. Analyserne er redskabet til formidling af fortsættelsen af Kristus kosmiske bevidsthed. Den lyse udstråling, det er redskabet. Det er ikke målet i sig selv, det er at læse på tværs af det materielle. Ikke? Og også at forstå det tredje testamente, så kun som X1, X2, X3. Og så er det jo igen, livets bog er kommet ud fra, et, Martinus' egen suveræne autoritet, syg sansning, og derfor ikke baseret på Bibelen og andre hellige bøger, andre kilder, men kun jordmenneskelig sansekapacitet. Og så er hele værket sin egen autoritet, hellig tekst, men så også igen som fortsættelse af Kristus' kosmiske bevidsthed. Hele verden er et helligt værk og skrevet og tænkt ud fra kosmiske realiteter, som kosmisk bevidsthed og kosmiske verdensimpulser er. Og det er de jo. Det er kosmiske realiteter. Det er jo ikke realiteter for os som sådan med de fysiske sansebegavelser, men det er det, vi skal tage imod i en forståelse af, at værket, hvad vi har at gøre med. Så det har ikke noget med trosreligion. Det er jo rent analyser. Altså. Så hvad går rådets mission ud på? Ifølge den almengældende holdning i rådet og på ME samt det nuværende råd og ME, det er at publicere afslutte eller efterladte manuskripter. Rådet skal rette, bearbejde, regulere og færdiggøre efterladte manuskripter. Og hvorfor det? Fordi, ja, svaret findes ganske enkelt her på alle båndoptagelser og så videre, giver Martinus klart udtryk for, at de skal alt det her, vi har været igennem, og det passer overhovedet ikke, og det er simpelthen meget misbrug. Jeg bliver nødt til at sige det. Simpelthen magtens brug. Gør ikke det stort over det. Du får det hele på dias. Men ingen kan begå uret, og ingen bliver udsat på uret. Nej. Det skal vi stadigvæk have. Det er det med skurker og helte, ikke? Altså, ja. Og der er jo mening med det. Forsynet beskytter værket. Det er godt, fordi forsynet beskytter værket, og det er jo meningen, vi skal igennem det her som en forklaring og en afklaring på, hvad har vi at gøre med. Præcis. Hvis vi ikke forstår, hvad det er, så skal vi jo igennem den her afklaring. Ja. Så det er fuldstændig rigtigt. Men derfor må en spade godt stadigvæk blive kaldt for en spade. Ja. Så hvad siger Martinus? Han siger, at vores bøger skal bare være rene hele tiden. Derfor må der ikke laves op på dem. Og der er det, at der skal være et centrum her, der virkelig er fast. Derfor bliver der ikke så meget med det at vælge bestyrelse, for det bliver der ikke noget med. Det bliver ikke stat af medarbejdere, der skal bestemme. Det bliver frivillige, ligesom de unge mennesker, der arbejder på Klint. Så, og det at være fast, det er jo ikke at være ud fra det dræbende princip med dem og os. Det er at stå fast, og så lade falde, hvad ikke kan stå. Men det, der skal stå fast, det er jo det tredje testamente, tredje stadiet. Retningslinjer for værkets udgivelse ifølge den almengældende holdning i rådet og på ME, og samt den nuværende råd og ME. Det er fordi, jeg bare vil sige, at det er simpelthen 40 år. Det er i hvert fald 40 år, det her. Og det er direkte tekst lige her fra Martinus Instituttets hjemmeside. Og ja, det er den her tekst, retningslinjer for værkets udgivelse. Og jeg går simpelthen igennem stykke for stykke. Eller også gør jeg ikke, fordi jeg kan se, at tiden løber lidt. Tiden løber lidt, og det er... Skal jeg gå igennem? Ja, det gør vi så. Jeg vil ikke læse hele tekststykket op. Jeg vil simpelthen, fordi så går jeg igennem hver lille linje for linje. Den starter med værkets ydre form. Nå, men allerede der har vi, at værket har en ydre form ifølge titlen her, værkets ydre form. Og så derfor må værket logisk også have en indre form, et indhold. Så med titlen på retningslinjen for verdens udgivelse, der har vi verdens ydre form. Der adskilles form og indhold i værket. Fuldstændig lige med det samme. Og det er et præmis for rådet og M.I.'s uoverhovedsretten til ændringer og til nye udgivelser. Det er der præmisserne, men det er præmis, at det kan skilles af. Så instituttet får beredet, forbedret, forberedet og løbet nye præsentationsformer af det tredje testamente. 1. Det er så meget, der sagde det. Verden skal leve op til nutidens krav til layout af sider og tekst.
det er værket, som skal leve op til nutiden, den lavintellektuelle epoke, ikke? Værket i det tredje testamente er ikke godt nok i sig selv, som sig selv. Nutiden samtiden sætter standarden for det tredje testamente, som er standardværket for den nye verdensimpuls. Kan I følge mig? Mm-hmm. Så to, nutiden, det moderne, har et krav til at lave af side og tekst, og det er en smagsdom. Hvilken krav findes der reelt ud over smagsdomme over det historiske værk? Hvis I går ind hele tiden, så bliver førsteudgaven refereret på instituttet som det historiske værk. Altså noget guldnet, noget hengemt, noget der lugter sådan lidt af genbrug, eller hvad skal vi sige, en genbrugsbutik, ikke? Altså sådan virkelig puha. Mugent. Jordslået. Ja. Vi kan finde på alle mulige ord. Så det vil sige, nye præsentationsformer i den fysiske bogudgave, det er nye præsentationsformer i den fysiske bogudgave. Og værket skal leve op til. Værket er det trykte medie, fysisk bogudgave. Værket skal leve op til nutidens krav til det her af tekst. Værket skal leve op til de nye præsentationsformer, såsom e-bøger og digitale læsemuligheder. Men værket, det er det trykte medie, altså det tredje testamente, det fysiske bog. Findes der et teknisk krav på grund af de nye digitale læsemuligheder, der umuliggør udgivelsen af det autentiske og uredigerede værk? Nej, det gør der ikke. Faktisk tværtimod. Så bare som eksempel, der er ord ved at give udfasen til fordel for AA for at tilpasse officielle digitale platforme, blandt andet til international brug over nettet. Vi har Aarhus, vi har Aalborg. Altså, der findes ikke nogen tekniske krav til, at værket, det fysiske værk, skal laves om som fornyelse, på grund af, at man vil lave nye præsentationsformer. Så værket er trykte medie. Og det vil sige, at overdragelsen og ophavsretten til MI er under en entydig forståelse fra Martinus af at udgive værket, det tredje testamente, tredje med i, så det forelægger færdigt udført af Martinus. Og det vil sige en udgivelse i både form og indhold, som værket forelog i 1981. Tredje med i, det har signalværdi. Form har værdi, hvis vi ser det på den måde. Form har dermed betydning. MI's altså med signalværdi, det har jo betydning. MI's udgivelse af det historiske værk, juni 2019, har jo titlen. Det er jo helt til krig. Og side og tekst har signalværdi for en bog. Ændrer side og tekst i en bog, det er alt afgørende definerer for en bog, så ændres bogen. Så uanset andre former for digitale læsemuligheder, så skal udgivelser følge Martinus vilje med værket, det tredje testamente. Så nutiden, konklusionen her, det er, at nutiden samtidig skal tilpasse sig det tredje testamente. Det gider os, som det er. Det er færdigt. Det er afsluttet. Og det er jo faktisk afsluttet, før Martinus overhovedet kommer. Altså, det er bare færdigt lavet. Meningen ved det. Så instituttet har i 2010 udgivet den første lydbog, og som også har en ny anderledes måde at tilegne, som Martinus analyser på. Det er ikke så vigtigt, men en ny anderledes måde, det er fornyelse af værket, det tredje testamente, det er en stor mission for rådet og instituttet. Ikke fordi det helt er dumt at gøre, men det er jo ikke der, det vigtige ligger med hensyn til det tredje testamente og gøre det moderne på den måde. Altså, værket i sig selv er jo epokegørende. Martinus analyser, kan I se det? Referencen til Martinus analyser, det er egentlig meget modsat værkets titel til det tredje testamente. Og jeg svarer også på det før, i formiddags, det med, at rådet aldrig, men meget sjældent refererer til selve værkets titel som det første. Så det kommer lidt ind. Så, bum. Og jeg har så en grundholdning. Det er indlysende nemmere at adskille former og indhold i ens tankegang og i ens holdning til verden, når man kun og udelukkende beskæftiger sig med Martinus' analyser, og ikke med det tredje testamente som titel, som signalværdi. Martinus' analyser er kun sammenhængende sætninger. Altså, ikke en færdig, nedtransformeret idé som et led af det guddommelige skabeprincips lyse udstråling, den færdige impuls. Så
Med intelligensen er de kosmiske analyser kun lige med Martinus' analyser. Kosmiske analyser kan umuligt være at hedde det tredje testamente. Fordi det er jo ikke den logikkens love, der styrer her ved at kalde det det tredje testamente. Så skal man ud over logikkens love. Man skal hen til livets love. Det er instituttets ønske, at det skal være hurtigt og nemt at få adgang til både læsning og søgning i litteraturen, uanset hvor man befinder sig. Det er rigtig fint. Men altså, adgang til det tredje testamente afgøres ved ens notabilitet. Det er så, hvad det er. Ikke ved verdens forskellige præsentationsformer. Og så er det jo egentlig ret sjovt. Præsentationsformer, digitale platform. Platform, det er en borgerplatform, men form er et ståsted. En form er et ståsted. Og jeg kommer mere ind på formbegrebet, hvad det egentlig indeholder. Med hensyn til nye præsentationsformer skal formen være et ståsted ud fra det trykte medie, det fysiske værk, som det forelå i 1981. Og igen, der har vi i litteraturen altså en henvisning til titlen Det tredje testamente. Ikke eksisterende hos NI. Titlen er utænkelig for intelligensen alene. Man kan ikke se den. Altså, man kan ikke, enten som en afstand, eller også skal man slet ikke se, hvad det er, vi har gjort. Så værkets ydre form og værket skal leve op til nutidens krav til layout af side og tekst. Det er ligesom hovedet i sexen af retningslinjer for værkets udgivelse. Skal jeg lige gå tilbage? At værket har en ydre form. Det er... vi kommer ind på, hvad formbegrebet egentlig dækker over, og hvordan det skal forstås op. Også i forbindelse med ophavsret. Så skal vi ind, bare for at lige gå ind og se på nogle konsekvenser af at have den der smagsdommeri, at formen ikke betyder noget i forhold til det tredje testamente. Og der kommer to konkrete eksempler på ændringer af rådets med indlægsbrug og ophavsretten. Jeg læser ikke lige det op, det er gentagelser. Så jeg blev gjort opmærksom på, det har I måske også selv, men jeg går lige ind så igen og gør det. Uformuende, det er et ord, Martinus bruger. Og så er der tre sætninger i nogle redigerede udgaver, som er ændret til uformående. Og så uformuenhed til uformuenhed. Og bare for at vise, at første udgave har uformuende, hvor instituttet har ændret det til uformuende. Og her, uformuende, det er instituttet, og første udgave har uformuende. Her, uformuende, første udgave og uformuende. Altså uformuende. Er det moderne ord, kan vi sige, og uformuende, det er mere gammeldansk. Vi skal lige ind og se på ordene her, altså selve verben, eller de forskellige verben. Formå, det er verben, og det har en del oprindelsen at danne ved en blanding af et ældre dansk verbum, at formue, at evne at have kræfter til. Og så er det sammensat af verbet må, måtte i betydningen kunne. Så formående, det er et sammensat verbum, hvorimod formuende, det er direkte et ældre dansk verbum, at kunne formue, altså at kunne evne at formue. Og der har vi så verbet i gammeldansk. Det vil jeg ikke begynde at læse op, når vi er tilbage i 1600-1700-tallet. Men at formue er et usammensat selvstændigt verbum. Eller usammensat verbum. Jeg putter selvstændigt ind, fordi det er det indtryk, jeg får, når et verbum er usammensat, så er det i sig selv sin egen rod, kan vi sige. Her har vi jo et blanding formå af en blandingsverbum. Og en formue, altså substantivet formue, det er afledt af en ældre dansk verbum, at formue. Og det er så oprindeligt helt ned, altså fra nedertysk. Tilbage nok på 1400-1500-tallet. Så har vi ord i nærheden af det uformuende. Det er mindre bemidlet og ressourcesvære, trængende og værketrængende. Over for ord i nærheden, det er amatøragtigt, uprofessionelt, dårligt til, ubehjælpsomt og dumt til.
Jeg synes, der er forskel i betydning. Altså, det er de glidende forskelle, men der er en forskel i betydning mellem det uformående og det uformående. Hvis I ser. Der er simpelthen en melodi til forskel. Synonymet, det er, uformående bliver sat sammen med, eller overfor de gammeldags uformående overfor uformående. Altså, det er synonymer. Men jeg synes, der er en betydningsglidning, en betydningsforskel. Så skal vi se på uformåenhed overfor uformuenhed. Og der har vi igen, man har gået ind med det der med smagsdommeriet, at det skal være leve op til den moderne tid. Og så har man så også lige rettet det gamle danske til uformåenhed til uformåenhed. Men det er jo ligegyldigt, at der er en forskel. Det er altså helt principielt rigtigt. Fordi det er fuldstændig principielt. Hvis man går ind på det, jamen, så begynder man også så skal argumentere for, at der er forskel på tredje mi og tredje mi. Jamen, det er rigtigt. Hvis det er lavet op, så er det lavet op. Man skal ikke begynde at tage stilling til, om det betyder noget. Det er fuldstændig. Den lukker allerede der, fordi enten eller. Det er enten eller. Jeg er fuldstændig enig. Og så vil jeg bare sige, at konsekvensen ved at lave op er ikke ligegyldig. Altså udover det helt fundamentale med, at man har en holdning til at kunne lave op. Det er jo der, den ligger, så den punktum. Men han har jo sagt, at der ikke må laves op. Præcis, og så ligger den ikke længere. Så vi skal ikke videre. Og dog, fordi jeg synes, vi skal videre. Der er en snapse i, at konsekvensen er, at det er ikke ligegyldigt med formen, for eksempel at skifte nogle synonymer ord med hinanden. Men selvfølgelig er det ikke. Nej. Ej, det kan vi jo sige selvfølgelig, men der er ligesom rigtig mange, der synes det. Ja. Så uformåenhed i første udgaverne, ikke? Eller uformåenhed over uformåenhed. Men jeg er fuldstændig enig, at det ligger allerede død. Vi skal ikke begynde at gå på galejen om at argumentere berettigelsen for at bevise, at der er overhovedet. Jeg viser konsekvensen af, at der er. Så der står faktisk i sætten, en hver form for ufred har sin rod i mental mindreårig eller intellektuel uformulighed. Nå, så pakker jeg os pænt sammen. Men er en hver form for ufred uvenlig? Det er det, jeg synes, vi skal stille os selv her. Er en hver form for ufred uvenlig? Er det uvenligt at kalde spade for en spade nogle gange? Vi skal lige ind og se på uformulighed igen. Det er synonym med uformåen, og der er nogle betydninger. Hov, hvad siger ordbogen her, den danske ordbog? Det ord har foreløbig ingen betydningsangivelse. Uformåenhed, det har ingen betydningsangivelse. Og så kan man rapportere et problem. Google kommer op med nogle eksempler, blandt andet et eller andet synonym ordbog og krydsordsekspert. Der kommer virkelig ikke ret mange hits. Det er nærmest et ord, der ikke rigtig eksisterer. Men det eksisterer i hvert fald i det tredje testamente. Ud fra Martinus Institutets religion. Så det er også vigtigt at læse her, nærdags synonym uformåen. Det er ikke uformåenhed. Altså synonym til uformåenhed, det er uformåen. Fordi uformåenhed eksisterer ikke, så det er bliver nødt til at sige, at synonymet er uformåen. Det eksisterer i det danske sprog. Så se eventuelt uformået. Man kan eventuelt gå ind og se på synonym for uformået. Men uformåenhed, det findes ikke rigtigt. Det findes som en konstruktion, en hybrid eller til brug i skrablen. Og det er det, vi har at gøre med. Ville naturvidenskabsmænd eller forskere flytte et komma i en formel? Og når vi har med tekster at gøre, så kan man sige tegn, form, komma. Og så har vi jo tilbage til stykke for eksempel 926. Det således at retfærdiggøre Jesu kosmiske bevidsthed og fuldkomne væremåde for dem, der vil modtage det, eller for dem, der har ørerne at høre med, fra den tilsløring og overtro, som århundredes forstening af dens iklædte formler og lignelser har stedkommet. Og vi her vil være til at åbenbare. Og der har vi jo Bibelen lavsynisk. Det er jo klart, ikke? Så det vil sige, at stoler eller facitter er iklædte formler. Iklædte formler. Det tredje testamente afklæder iklædte formler.
og dogmer eller facitter, som åndsvidenskab i rene formler eller analyser eller sammenhængende tankerækker. Så skal vi jo ikke gå ind og lave noget som helst om, bare alene af sådan en logisk redegørelse lige. Ville naturvidenskabsmænd eller forskere følge et komma? Vi går lige ind og ser på teksten med den uformuende og selviske forsker, der i virkeligheden ikke kender den røde tråd i stoffet, og således er meget vaklende angående det sande mening, benytter enhver lejlighed til i de underforståede situationer, hvor teksten til synligheden eller rent overfladisk former sig som modsigelse, at bryde ind i dette for i sin egen selvdyrkelse for at være og placere sin egen mening, der jo udelukkende går ud på at trække eventuelle modsigelser yderligere op, hvorved stoffets oprindelige mening smyger væk, og tilbage på denne forsker og hans tilhængere eller læser er kun det rene røv. Det er ikke helt på det område nu omkring at lave op på teksten, men det er en holdning til at vide bedre, end hvad værket er i sig selv. Og der er det bare, jeg har en tanke, er i hver form for ufred uvenlig. Jeg synes, jeg kan mærke en vis form for stående fast her i den tekst. Altså, ikke uvenligt, men en kant. Skal vi kalde det for kant? Og så får jeg rådsreferat. Martinus, nej, det er rigtigt nok. Man kan måske finde bedre. Nu skal man jo huske, hvor lille ordforråd jeg havde, da jeg skrev, så jeg måtte jo bruge de udtryk, jeg kunne. Det er rigtigt nok, man kunne godt skrive timelig, en timelig vilje. Vi har ikke en evig, ja, vi kan godt kalde den evig, for den kommer jo igen og igen. Men jeg tror nok, at det er bedst at lade det stå, som det står. Martinus vilje i hensigt hårdt, hvidt bind med guldstjernen samt et smudsomslag i papir og tredje i. Og det er endnu ikke blevet fysisk manifesteret. Kosmos 82 i anledning af, at værket kom på titlen i 3. testamente. Så er det dels for at markere 50 års jubilæet for offentliggørelsen af Martinus' hovedværk, og så dels fordi det 3. testamentets første bind, som er identisk med det nævnte første bind af livets bog, netop er udkommet bogens forslag. Det var udgaven der fra november 81. Men hvis livets bog benægte det 3. testamentet fra november 81 er identisk med første udgave, hvad er så de efterfølgende udgaver fra MI? Første udgave, det er 82 minus 50 år, så tilbage til 32. Fordi hvis den udgave, der kommer her, er identisk med første udgave, hvad er så de efterfølgende? Og hvorfor pointerer, at det 3. testamente er identisk med livets bog? Og der åbner der sig op. Der åbner der sig op hele den her kultur i 1970'erne med, at det kom som en giga overraskelse for urmennesket omkring Martinus, at titlen skulle være det 3. testamente for hele verden. Og det er den type dags, der vi har konsekvensen af nu. Så det 3. testamente blev og bliver ikke udgivet i ét format, tænkt med smudsomslag, tredje med i. Her har vi livets bog i første udgave, og her har vi IKG's udgave. Man har taget paperback, og man har taget stjernesymbolet ud. Alene derfor er udgaver af det 3. testamente fra 81 og så videre frem og andre bindværk til og med dags dato ikke identisk med livets bog hovedværket, som det er tænkt af Martinus. Skal vi holde pause? Eller skal vi fortsætte? Fortsæt. Vi fortsætter. Tese om mulighed for fysiske indtryk hos Martinus som redskab til formidling af åndsvidenskab i det 3. testamente til fysiske urmennesker. Det er en lidt lang snibbelsætning, men vi kommer i den nu. Kort om formidling af åndsvidenskaben i værket det 3. testamente. Åndelige indtryk, en idé, indhold,
som iklædes fysiske udtrykform, som for eksempel sider og tekstlærer. Men formen udtrykker det åndelige indhold. Fysiske indtryk, ikke kun din idéer fra den viljestyrende intuition, men fysiske indtryk danner også formen for at udtrykke indholdet i det tredje testamente. Og jeg kommer en tese om en mulighed for fysiske indtryk hos Martinus som redskab til formidling af åndsvidenskab i det tredje testamente til fysiske mennesker. Fysiske indtryk som for eksempel skabeloner for mejeriregnskaber. Her har vi nogle mejeriregnskaber tilbage fra forrige århundrede. Så stillede man det op i forskellige mejerier. Og vi ved jo alle sammen, hvor Martinus arbejdede i, før hans kosmiske bevidsthed, også lige efter. Og især på kontoret på mejeriet til sidst. Og der har vi så en skabelon over tabel over talstruktur, talsystemets struktur. Og der er en meget slående lighed. Vi er tilbage fra 1915, det er så 1936, vi er tilbage i 1800-tallet. Det er simpelthen den måde, man opstillede regnskaber på. Over hele Danmark. Og har vi en lighed, altså et fysisk indtryk, en lighed? Ja, det har vi. Med hvordan Martinus stiller talsystemet op i et skema. Som redskab til formidling af åndsvidenskab i det tredje testamente til fysiske jordmennesker hænger sammen med Bibelen 1898, som så videreføres til bogen Livets Bro i Net. Det er jo selvfølgelig ikke et bevis. Det er fuldstændig rigtigt. Det er ikke et bevis, men det er... Jeg synes, der er en slående lighed. Altså, det er indicier. Til det er tankevækkende, at der ligger i formen en hensigt med Livets Bro. Og vi har været inde på, hvad livets bog indeholder, som har overensstemmelse med skabelsesberetningen i min forståelse. Vi zoomer bare ind. Og det er så livets bog helt også til bind 7 i 1960, fortsætter Martinus sin hovedværke på den måde. Og se, det er tre kilder, jeg har fundet frem. Man kunne måske finde andre, det jeg har fundet frem, det var Google, det litterære arbejde. I gavebrevet, der står der overdragelsen, altså ophavsretten, omfatter alle fremtidige litterære arbejder. Og så fik jeg jo lyst til at se, jamen, hvad betyder litterære arbejder? Er der nogen, der har nogle professionelle briller på det? Og der er en noget akademisk hjemmeside, der har noget omkring beskrivelse, teori og litteratur. Omkring litterært arbejde. Og der kommer der frem her. Kategorien af indhold af et litterært værk er uundgåeligt forbundet med kategorien form. Og formen forstås som et færdigt arbejde, som en separat verden beskrevet af vellykket udtryk. Så indhold og form er fuldstændig uundgåeligt forbundet med hinanden. Helt siden Aristoteles' poetik blev forfatterens form og indhold tænkt som en uadskillelig dialektisk konceptuel enhed. Altså en todelthed, der var begrebsmæssigt en. Bogens form kan ikke eksistere uden indhold, og forfatterens tanker kan ikke formidles til læseren, medmindre forfatteren bestemmer for den noget slags materiel grundlag. Altså man skal jo have et materielt grundlag for at viderebringe sine tanker. Ordet form kom fra det græske sprog og betyder udseende af noget. Et billede form betyder billede. Idé. Kategorien af form er uundgåeligt forbundet med et sæt rent fysiske aspekter af en materiel karakter.
og indholdet er forbundet med begrebet essensen eller indholdet af et bestemt billede. Så indholdet er faktisk som egentlig underordnet formen, som jeg læser. Så vi videre her. Så det ordforråd, som forfatteren bruger, det er, hvad ophavsretten gælder for. Ifølge den her kilde. Det vil sige, at ingen andre har ret til at skrive de samme ord på samme måde som denne berømte forfatter. Men indholdet, det kan mere eller mindre kopieres. Og indholdet, det var jo lige før essensen af formen. Det kan kopieres. Så min forståelse, det er, at ifølge ophavsretten, læseren, der har fået overdraget ophavsretten over værket, har kun ret til at skrive de samme ord på samme måde som denne berømte forfatter. Men indholdet kan mere eller mindre kopieres. Essensen kan formidles og fortolkes. Og så har vi tredje testamente. Tredje med i. Hårdt B, det er ikke paperback, det er hårdt B. Og bagved, der har vi hvide med guldskjerm. Tredje med i. Et litterært arbejde og fremtidens arbejde. Det er det, ophavsretten gælder. Så indholdet af et litterært værk, det er altså også, at læseren kan fortolke det på sin egen måde. Og så er det, at flere mennesker fortolker jo forskelligt. Altså indholdet bliver fortolket forskelligt, ikke formen. Formen skal ikke fortolkes, fordi det er jo det, ophavsretten faktisk drejer sig om. Så ifølge ophavsretten skal og kan læseren, der har fået overdraget ophavsretten over værket, mere eller mindre og på sin egen måde, fortolke formen af udgivelsen af værket. Nej, det kan man ikke ifølge ophavsretten. Så igen omkring litterære arbejder. Jeg googlede igen lidt rundt omkring litterære arbejder, litterære værk. Og så er der en hjemmeside, der hedder Systeme. Det er, at på Systeme udvikler vi undervisningsmaterialer til hele den danske undervisningssektor. Og der går de lidt ind og skriver omkring litteraturen bliver til i mødet med læseren. Litteratur er som alle andre kunstarter dybest set et forsøg på fortolkning af tilværelsen. Fremtidige litterære arbejder. Vi går tilbage til det her stykke. Jeg kan det også en rød tråd i løbet af foredraget her. Det er således, at retfærdiggør Jesu kosmiske bevidsthed, og med denne fortsatte fortolkning har vi retfærdiggjort den guddommelige udsending. Så livesprog er jo også en fortolkning af guddommens bevidsthed. Selvfølgelig er det det. Det er kosmisk bevidsthedsfortolkning. Men det er en fortolkning af virkeligheden, af den absolute kosmiske, af kosmos, altså af guddommens bevidsthed. Så som kunstværk bliver litteraturen i eminent grad til i mødet med læseren. En bog er ikke i sig selv nogen prangende genstand. Den er som æstetisk form kun en beskeden og uanseelig firkant, og som regel ganske kedelig at se til. Men et litterært værk er altså et kunstværk, der er totalt afhængig af sin kommunikation med læseren. For en bog kan ikke dominere rummet på samme måde som musik eller billedkunst, men en bog er også et kunstværk, der i kraft af denne lavmælte kommunikation og denne indadvendte måde at fungere på, kan have indflydelse af enorme dimensioner. Det må man sige. Det er et litterært værk, der har været med på den måde. Så er litteraturens kommunikative kerne en dialog mellem værk og læser. Og at det litterære værk først bliver til i møde med læseren. Det litterære værk bliver først til i møde med læseren. Er det først skabet som litteratur i fortolkning i det lys og det perspektiv, som læseren kaster over den tekst, som forfatteren har skabt. Okay.
Kristus mission som kongørelse. Først som kosmisk analyser. Fysisk manifestation af viden. Okay. Det litterære værk bliver først til i mødet med læseren. Er det først skabet som litteratur i fortolkning i det lys og det perspektiv, læseren kaster over den tekst, som forfatteren har skabt. Og det forfatteren har skabt, det er sin fortolkning af tilværelsen. Og det er udskrivelse og er iboende i formen af verden. Ikke indholdet, for det skal jo fortolkes. Så det har jeg lige sagt. Fysisk manifestation, fysisk udgave, det er det, som forfatteren har skabt. Ja, jeg har et spørgsmål her. Til dig selv eller til os? Til os. Nu kommer der altså lige en trin i pause. Hvordan kan det tredje testamente, Kristi genkomst, være et litterært værk, der bliver til i mødet med læseren, når værket allerede er fortolket af udgiverne af værket, som ikke er forfatteren, der har skabt værket? Og nu har jeg lidt lange sætninger her, som jeg så vil læse op. Den fysiske, altså det er mig, der kommer med nogle lange sætninger. Den fysiske udgave af bogen i sig selv er endnu ikke udgivet, som den er tænkt af Martinus, der form og indhold er adskilt i samtlige bogudgivelser efter 1981, altså også i 81 november, under titlen Det tredje testamente. Det udkom jo i paperback, uden stjernesymbol. Da den fysiske udgave endnu ikke eksisterer, kan der ikke findes et mødested mellem værket i sig selv og læserens eller åndsforskerens egen fortolkning ud fra værket i sig selv, som for det tredje testamente er et højpsykisk litterært arbejde. Ydermere kan læseren eller åndsforskeren ikke indgå i den sammenhæng ud fra værket, som værket har udført i en planmæssig fortsættelse af Kristusmissionen. Det er livets bog, den eksisterer i urokkelig kraft af sin egen identitet, formen også, og udelukkende indholdet kan vi gå ind og fortolke. Samme bog er i sig selv en planmæssig fortsættelse. Og da mødet ikke kan etableres mellem det ikke eksisterende fysiske udgivet værk, og læseren findes eller eksisterer værket, altså ikke live eller direkte levende, etableret i forholdet mellem værk og læser. Altså, hvis vi ikke har med første udgave at gøre, eller værker, der er blevet med under Martinus korrektur. At værket som kosmiske analyser, som tekst og verdensbillede, udgivet af rådet og indgivet og undervisning for dette beklemte mere, bevirker et møde mellem udgivelser og læsere, betyder blot, at mødet højst kan være en genkendelse af ens længsel efter ens eget højeste selv. Altså udelukkende et møde med sig selv lavpsykisk i underbevidstheden, i ens egen fortolkning eller forståelse. Ikke en genkendelse af ens højeste selv, som det fysiske værk skal være garant for at kunne manifestere. Vi har haft sætninger med Martinus, der siger det. Når væsenet således knytter sig til mit åndsarbejde, er det udelukkende kun i kraft af dette, at de her har fundet en sjælelig genkendelse af deres eget højeste selv i mine manifestationer eller analyser. Og manifestationer, altså, der har vi formen af verden. Sjælelig genkendelse er at være bevidst i sin længsel af dit eget højeste selv, ja, og opleve genkendelsen i det tredje testamente. For ellers er det, vi siger blot rundt i det lavpsykiske, udelukkende, ved at møde værket, når det er redigeret. Det er min påstand. Martinus, på det åndelige plan behøver man kun at tænke det. En kunstner, der er ved at lave en billedstøtte, han besætter jo denne granit med sin tanke, når han arbejder med det. Med form og indhold. Altså, når jeg skriver mine analyser, så besætter jeg jo det tredje testamente og livets bog, og så kommer virkningerne af denne besættelse. Altså overskygningen af den kosmiske bevidsthed kommer i det tredje testamente virkningerne. Så udgivelse og undervisning på rådet, Martinus Instituttet og Klint med mere, gør det ikke muligt med et kosmisk studie af værket i sig selv.